Vi skal så lave en ret, der hedder en frisk forårsdag. Og de råvarer, vi bruger, det er æbler, appelsin, løg, nye danske kartofler, lurpak, æg, flæskesvær, kørvel og persille, havtorn og røget bacon og frisk torsk. Her der har vi torskefileterne, som jeg har udrenset for ben. Og så jeg så lige har saltet en lille smule. Og nu bliver jeg filmet af den, og så bliver den taget til nærmere brug senere. Her har vi så ingredienserne til de karamelliserede bær. Og der har vi som sukker og saften fra en appelsin og en halv deciliter koldpresset æblemost og så 1 deciliter havtorn. Og det du gør, det er simpelthen bare det er alt sammen op i en gryde. Og så venter du simpelthen bare til det hele lige er kogt op en gang. Og nu er mængden af væske så reduceret, og jeg har hældt bæren tilbage, og nu lader vi det stå og trække, til vi skal bruge til servering. Her har vi så ingredienserne til æbleskum. 15 gram sukker, 85 gram smør, 4 dl æblemost og et helt bundt persille. Først så tager vi æblemosten, hælder op i en gryde. Så tager vi et helt bundt persille. Og det koger vi så op en gang, så persillen har frigivet alt den smag, det nu sætter med og farve. Nu har jeg så kogt æblemosten og persillen op, og så har jeg så siet væden fra. Og så sørger jeg lige for, at jeg kan få det sidste væde ud af og farve ud af persillen, inden jeg tilsætter smør og sukker. Nu tilsætter jeg så smør. Sukker. Og så sørger jeg lige for, at det får et hurtigt opkog, og så er det sådan set klar til at blive stopblandet i gang. Og så kommer der en fin grønlig skum. Nu skal vi så i gang med at lave den fynske æbleflæsk. Her der har vi så lige det resterende af fedten fra bacon, som blev stegt for ikke så lang tid siden. Og der vil jeg så tage løgene. Et helt løg, der lige er hakket fint. Og på panden lige switch det af. Nu er æblerne kogt ned til æblemos. Og så er det sådan set klar til at blive blandet sammen med bacon og havtorn, som vi så skal servere. Nu panerer vi så torskeryggen. Jeg har lige smurt den med en gang æggehvide. Hvad panerer du dem på? Jeg panerer dem med flæskesvær og en lille smule salt, for at få en lidt mere markant saltsmag til fisken. Nu går vi så i gang med at stege fileterne, og de bliver kun stegt på paneringens side, indtil den har nået de 75 grader. Det er så retten, når den er helt færdig.